Hej alle sammen. I dag skal vi unboxe min madpakke her. Ja, jeg har bare lige fået noget basic rugbrød med. Her er en med spegepølse, bror. Vi spoler lige frem til I er færdige med at spise. Sidste bid. Så skal vi have den anden her. Den er med noget dejligt ost på, så I kan se her. Den ser rigtig lækker ud. Ja. Så. Ja. Nu skal jeg lige se. Ja, det er klar alle sammen. Vi skal lige have spist færdigt. Det er sindssygt godt. Det er altså undertrykt, hvem der har gjort det her. Og i dag er det også med københavn. Så betaler jeg sig til mand. Så vil jeg ikke lade til at få til dig. Det ved jeg ikke. Ja. Det er stærkt, fordi vi sidder og spiser vores mad. Vi skal til at halve spille noget fodbold. Nej, frikvarter. Vi går ud sammen. Ja. Så var jeg sådan en tælle op ad gangen, så det gør jeg det barn, der ser med ud på. Det er huske nogle kommentarer til. Jeg mangler lidt. Så bag den klar. Og jeg vil også rigtig gerne sige tak til alle jer, der allerede har liket og subscribet og set min video. Jeg sætter kæmpe stor pris på det. Jeg sætter virkelig mange timer ind i det her. Ja, vil du være med? Han har vundet fra Circle K-skrab. Jeg tror bare, vi vil takke af herfra. Det er lidt mærkeligt, dreng. Ja. Hej hej.